En af de kraftigste begavelser i slægtslivet fra 80'erne og 90'erne. Sådan blev hun beskrevet ved sin død, billedhuggeren Anne-Marie Carl Nielsen, født Brodersen. Mindeordene faldt fra mangeårig direktør ved Thorvaldsens Museum, Sigurd Schultz, der sikrede hendes ry som en af den naturalistiske epokes betydeligste billedhuggere her i landet. Denne begavelse medførte bestillinger på to af billedhuggerfagets mest prestigefyldte opgaver, bronzeporte til en domkirke og en rytterstatue af en konge. Den sidste blev den største officielle opgave givet til en dansk billedhugger i Anne-Marie Carl Nielsens levetid. Undervejs blev hun tildelt Kunstakademiets æresbolig i Frederiksholms Kanal og boede der i godt og vel 30 år. Hun fik både Kunstakademiets fineste hædersbevisning, Thorvaldsen-medaljen, og regentens ekstraordinære fortjenstmedalje for ånd og kunst, Ingenio et Arti. Hun udstillede og blev præmieret på store udstillinger i ind- og udland og var velrepræsenteret på udenlandske museer. Hertil var hun medstifter af den frie udstilling, medvirkende til etableringen af kvindelige kunstners samfund, og hun kæmpede aktivt for kvindernes adgang til Kunstakademiet. Hun sad som første kvindelige medlem i Akademirådet og som livslangt bestyrelsesmedlem i flere vigtige kunstfaglige institutioner, f.eks. den statsstøttede krokiskole, der sikrede kønnene lige adgang til nøgenmodel, vel at mærke mange år før det var muligt på Kunstakademiet. Med styrke, stædighed og begavelse demonstrerede hun en produktivitet og et talent af international format. Og med hendes insisteren på at være en del af et fysisk udmattende og mandsdomineret fag, og med en bemærkelsesværdig ukuelighed og stor succes til følge, blev hun et inspirerende forbillede for generationer af kommende danske billedhuggere. Anne-Marie Carl Nielsen tilhørte således en generation af kvindelige kunstnere, der debuterede og var aktive fra omkring 1880. De havde omfattende professionelle karrierer, vandt medaljer, fik store offentlige bestillinger og blev beundret af samtiden. De var en slags gennembrudsgeneration. Som flere af sin samtids kvindelige kunstnere spillede Anne-Marie Carl Nielsen en væsentlig rolle som offentligt udstillende kunstner, højt estimeret underviser og politisk engageret borger. Aviser, udstillingsanmeldelser og auktions- og udstillingskataloger viser, at hun var aktiv og synlig og succesfuld på det offentlige udstillings- og kunstmarked. Det forvirrende faktum er, at Anne-Marie Carl Nielsen med få undtagelser i dag er glemt uden for en mindre kunstinteresseret offentlighed. Succesen er ikke blevet overleveret, og værkerne er gemt af vejen på museernes magasiner. Hvis ikke det kunsthistoriske materiale aktivt cirkuleres og kommunikeres, ender det som mentalt og empirisk hittegods. Gemt, glemt og udskrevet af vores fælles fortælling. Det kan kræve enorme ressourcer at fremskaffe kunsthistorisk dokumentation, ofte af utraditionelle veje, når genstanden for det, man søger, glimrer ved sit fravær. Enten fordi værkerne ikke er tilgængelige, fordi den litteratur, der foreligger, kommer ud af en anden tradition, eller fordi de kunsthistoriske oversigtsværker kun i begrænset form inkluderer materialet. Og når så de her data skal ordnes, er den viden aldrig neutral, sådan som kunsthistorien ellers har tradition for at antage. Som forsker er man hverken ideolog eller moralist. I stedet bruger man lang tid på at undersøge, hvilke spørgsmål man kan stille til materialet, så kunstneren genindsættes i historien i en sammenhæng, der er relevant for os i dag. Men hvordan forholder man sig til en række komplekse spørgsmål om kunst og kunsthistorien, uden at tilsidesætte hensynet til den historiske afgrænsning, således at kunstnerens eget liv bliver den afgørende forudsætning for ens argumentation, samtidig med, at vi tænker den tid ind, som vi selv lever i? Anne-Marie Carl Nielsen har jo været død længe. Hvorfor er hun relevant i dag? Hvad er det, vi skal vise de yngre generationer? Og hvad er det i det hele taget, vi skal bruge det her materiale til? Det er de spørgsmål, der ligger til grund for både bogen og for den udstilling, den ledsager. På kunst vil jeg ikke ofre mine penge. Langt mindre min datter. Udtalte Anne-Marie Carl Nielsens far tidlig i hendes liv, og det var tidens standpunkt. Hun voksede op på en gård i Koldingegnens morænelandskab med sine forældre, to brødre, en søstre og gårdens dyr. Hendes far opdrættede kvæg og indførte engelske får, der gav langt mere uld end de danske. Hvert forår blev kvæget drevet tværs hen over Jylland og ned til marsken ved Tønder. Hun fulgte sin far rundt, hvor dyrene blev drevet frem og red, for hun var ganske lille, forsøgsvis stående på to heste med et ben på hver hesteryg, indtil det blev stoppet. Som forfatter og billedkunstner Amalie Schmidt skriver i sin introduktion til kunstneren i den bog, vi har udgivet til udstillingen.
en harekilling, et pindsvin og en skrubtusse var i flere år kæledyr, hun med stor nænsomhed tog sig af. Og der sad bestandigt ifølge hendes egne erindringer en krage på hendes ene skulder, når hun red. Med stor bevægelsesfrihed i det økonomisk solide hjem, sikrede Anne-Marie Carl Nielsen sig en selvtillid, et gåpåmod og i øvrigt en sans for at tjene penge, der blev afgørende for hendes fremtid. Efter hun havde gravet ler op i køkkenhaven for at modellere et af de lam, hun selv havde opdrættet, fortsatte hun med at modellere kraver i smøret og grise i kagedejen, når hun deltog i husarbejdet på proprietærgården Thys Minde. Til sidst endte hun med at bede forældrene om professionel vejledning. Den lokale dyrlæge underviste hende i dyrenes anatomi. Hun modellerede efter hesteben og dissekerede en kalv. Det anatomiske kendskab var en forudsætning for at kunne skildre levende væsener korrekt. Da Anne-Marie Carl Nielsen var 19 år gammel, fik hun lov til at tage til København og blev her elev af billedhuggeren August Saaby frem til 1889. Inden da var hun blevet præsenteret for professor ved Kunstakademiet Wilhelm Bissen. Der afviste hende blankt med henvisning til hendes kønselendighed og hendes fremtidige udsigter som gift kvinde. Et udsagn, hvis ironi flere anmeldere senere hæftede sig ved, da Anne-Marie Carl Nielsen overtog akademiboligen og atelieret i Frederiksholms Kanal efter ham. Her modellerede hun flere af sine sene hovedværker, herunder adskillige forarbejder til sin rytterstatue på Christiansborg Ridebane. Et halvt århundrede efter, at Bissen samme sted havde skabt sin rytterstatue af Frederik den 7. til Christiansborg Slotsplads i 1873. Da Anne-Marie Carl Nielsen debuterede på Charlottenborgs forårsudstilling i 1884 med en kvindebyste og hjembragte en note fra læreren til forældrene om sit talent, faldt den endelige accept af datterens valg af billedhuggerfaget. Efter sigende, fordi der var flere penge i de salg, der fulgte med anerkendelsen, end faren kunne få for sin kalve. Der var hun 21 år gammel. Året inden havde hun fået taget et portrætbillede af fotografen og kvindesagsforkæmperen Marie Steen. Det var et frontalt portræt, der viste en målrettet ung kunstner. Efterhånden fulgte de store monumentale opgaver og initiativer. Forslaget til et monument over dronning Margrethe den 1., der som et historisk kvindeligt forbillede skulle være et mindesmærke, man kunne samle sig om i det offentlige rum. Et livslangt arbejde, der startede i 1897, men som aldrig blev realiseret. Så fulgte domkirkeportene til Ribe Domkirke i forbindelse med en gennemgribende restaurering af kirken omkring århundredeskiftet. De reliefudsmykkede porte blev ligedele frugtbart marskland med bølger og kornaks, betydningsbærende dyremotiver og kristen ikonografi, der handlede om forholdet til den egen, som hun var så fortrolig med. Så fulgte dronning Dagmar på Ribe Slotsbanke. Et storslået nationalromantisk monument, så smukt som en nordisk nike for Samothrake, og samtidig den mest intime skildring af kvindelivet, hvor dronningen dør i barselsseng på det ledsagende relief. I 1907 vandt Anne-Marie Carl Nielsen konkurrencen om at udforme Christian den 9. rytterstatue, den der i dag står på ridebanen ved Christiansborg Slot. Det tog hende 20 år at færdiggøre monumentet, og hun beviste herved, at hun ikke strøg flag uden sværslag, som hun selv sagde om sin modgang med komiteen for monumentet. Og endelig musikkens genius på Grønningen i København, hvor musikken er festnet i monumentet over Carl Nielsen. Ikke som musikeren og mesteren, men som yndlingen og naturguden Pan, hvor Anne-Marie Carl Nielsen samler sin livslange interesse for forholdet mellem mennesker og dyr, natur og sanselighed. Musikeren sidder på den vingeløse Pegasus og blæser i skalmejen ud over København. Vingerne måtte hun give afkald på ved støbningen i bronze. Anne-Marie Carl Nielsen skitserede i voks og i ler, og hun støbte i gips og i bronze. Hun var først og fremmest skulptør, og hendes viden lå i hendes hænder. Når det færdige værk er en bronzeafstøbning, bliver den modellerede overflade en del af udtrykket. Alt kan føres tilbage til den modellerende hånd, som formgiver den bløde ler. Det er en anden metode og et anderledes udtryk end marmorhuggerens matte og finpudsede overflade. Nyere røntgenfotografier af Anne-Marie Carl Nielsens voksmodeller viser, at hun byggede dem op med det, hun lige havde ved hånden. Hårnåle og tændstikæsker dukker op som silhuetter i den gennemlyste voks. I hendes efterladte papirer ligger der en opskrift på den voks, hun selv blandede. Den indeholdt både venetiansk terpentin og bag fra Bourgogne og usaltet smør. Det sidste giver stadig en lidt harsk lugt til de mageløst, livagtige små voksfigurer, hvor anatomien er spændt og udløser energien til det skulpturelle udtryk.
Hun formede altså sin indtryk tredimensionelt, lod sig fotografere med sine værker i alle stadier og tog på den måde allerede tidligt i sin karriere selv magten over både værket og fortællingen om det. Der findes så mange fotografier af Anne-Marie Karen Nielsen, og hendes livshistorie kan fortælles i billeder. Hele livet brugte hun fotografiet som et værktøj til at forme og fortælle sin egen historie. Fotograferingen kan forbindes til de materialer, hun arbejder i. De synes alle at have et tydeligt motiv i ordets dobbelte betydning. De dokumenterer værkerne, inden de forlader atelieret. De slår fast, hvem der er kunstneren bag. Og de dokumenterer arbejdet i de ubestandige materialer, der holder døren åben for rekonstruktion, hvis noget skulle gå galt i processen. Men samtidig ser vi hendes liv og værk igennem et blik, hun selv konstruerede, og fortællingen om hende flettet sammen med den, hun selv ønskede at fortælle. Fotografiet er på den måde lige med magt, og Anne-Marie Karen Nielsen brugte den magt, da hun byggede en praksis og et navn op fra bunden. Hun var ikke fra en kunstnerfamilie. Hun havde sit køn imod sig. Da hun kom til København, og der mere end 30 år til kvinderne fik stemmeret, og mere end 6 år til, at Det Kongelige Danske Kunstakademi begyndte at optage kvinderne, og det endda kun på den eksterne afdeling, den med Kunstakademiet forbundne kunstskole for kvinder. I en tid i øvrigt, hvor Kunstakademiet slet ikke længere var attraktivt for de yngre kunstnere, der i stedet søgte imod kunstnernes studieskoler med undervisere som Christian Sartmann og P.S. Krøyer, hvor kvinderne heller ikke havde adgang. Anne-Marie Karen Nielsen gjorde altså brug af fotografiet på en række afgørende punkter, både indad til i sin praksis og udad til i det billede, hun ønskede, at omverdenen skulle se. En arbejdsom og omhyggelig billedhugger, der tog udgangspunkt i faktiske dyrestudier. En selvstændigt skabende kunstner i livtag med det levende livs former. Og desuden en dygtig kopist med sans for modernitetens søgen efter det vilde og livlige og udtryksfulde. Sin ægtemands lige i en moderne og kærlig familie. Og en kvindelig billedhugger, der nægtede at lade sig skrive ud af kunsthistorien, som så mange kvinder før og efter hende blev det. Hun var som en forårsvind, der bringer isflager i drift, som hun selv udtalte om opgøret med traditionen sent i livet. En stålsat isbryder, kunne man tilføje, som vi hermed søsætter på ny. Hvis man skal pege på Anne-Marie Karen Nielsen, som ikke bare er en historisk betydningsfuld kvindelig billedhugger, men også kunstnerisk aktuel i dag, så tror jeg, det er her, man skal sætte ind. Ved at fremhæve den forbindelse, der er mellem mange af Anne-Marie Karen Nielsens motiver og hendes fornemmelse for liv og materiale. Fra historiske kvinder over mytologiske figurer til små livagtige føl. Sammen danner de en fortælling, hinsidens magtens interesser, om kærlighed og om ligeværdighed. Kunstnerens mindeudstilling blev afholdt på den fri udstillingsbygning i 1946. På grund af sit enorme omfang tog udstillingen halvandet år at forberede. Der skulle gå næsten 70 år, før en større monografisk udstilling med kunstnerens værker igen blev mulig. Det kræver ressourcer af meget forskellig art at samle viden, der ikke bare rekonstruerer et liv, men skaber en vision, der sikrer en mere varig interesse. Empiri, teori, strategi og struktur, mange gode øjne og flere fagligheder. Sådan en kaleidoskopisk genindskrivning er denne her fortælling, med både udstillingen, bogen og den lydvandring, der tager os forbi hendes værker gennem Københavns gader, og minder os om, at fortiden ikke er en statisk størrelse, men en erindrende proces, der ændrer sig over tid. Det har krævet en stor fælles indsats at skabe en vedkommende ramme at præsentere og diskutere Anne-Marie Karen Nielsen ud fra, dengang og i dag, og arbejdet her vidner om, at store fortællinger aldrig slutter.